Inden ugen er omme, vil man finde din livløse krop på bunden af havet, med mange utallige cirkelspark lige midt i dit fjæs. Og jeg melder mig allerede som hovedmistænkt. Dansk hiphop er et flop, på linje med Blondbål og spillet Bob. Og danske rapper vil være nære musikanter, men i en flok blege konfirmander. En jægersoldat koster en ninja, kan ikke fatte, hvorfor I kan lide de sorte havekat. I kan lide Snoop Dogg og synes de titter er lækker, derfor er det jeres kranierdolflækker. I er svage og egner jer til kurveflet. I har aldrig prikket til en hippie med en bajonet. I fortjener nakkeskud og syren kalium. Jeres publikum må være tosset på valium. Alle er 100% assholes. Gentag efter Dolph. Ja, hvad siger I bøvhuller? Igen! Alle er 100% assholes. Gentag! Gentag! Godt! Sådan! Yoghurt, du er et svans. Så meld dig dog til Vild Med